læring, og at vi har eksperimenteret meget med de forskellige ting. Oplevelse, fantastisk og svært. Jamen, jeg tror, det der med at arbejde med det med sine egne hænder og være en del af det, i stedet for bare at sidde og læse om det i bøgerne, men stå med materialerne, stå med råvarerne, se hvordan de forandrer sig, det tror jeg sætter sig meget bedre fast. Altså, jeg tror, man husker det bedre, man lærer det bedre, man får en helt anden forståelse for det. Det, det gør for elevernes læring, er, at de får mulighed for at udtrykke sig i form af undersøgelser, i form af eksperimenter, i form af nogle kreative projekter og modellering. At skulle arbejde selvstændigt. At normalt, da jeg var yngre, så skulle lærerne hele tiden være over og se, hvad jeg skulle gøre. Men nu så, at jeg har været selv, eller vi har været selv på havnen, vi har selv fanget dyrene, vi har selv fanget tangen. Så det har været meget selvstændigt, og det kan jeg rigtig godt lide.